Ja, guten Tag. Es ist die Julewehr Voraussichten. Und wir hast Norddeutschland über hier. Und es ist ein Geschü hier mit ein Gesohl behind us. Und ja, es ist near Denmark. Und wir hast das same thing hier und wir hast nur ein Geschü hier. Es ist there. Okay. And that's in es ist in Berlin. Und wir hast Sonnenschein hier. Und ich bin living there. Skyfree. So I want sun. There. Okay, good. Skyfree. I have sun. Und es ist sehr gut. Un momento. Ja? Skyfree. Du hast nicht gelacht. Ja, es ist ein Gisseltagen. Du ein Gissel. Du kan ikke sidde væk. Det kræver 2 millioner, hvis vi skal have løsladt ham. Kom her, han medskyld. Og pege en krone mod kameraet. 2 millioner. Det er 2 millioner. 2 millioner? 2 millioner! 2 millioner! 2 millioner, siger du. Hey, hvad fanden er du, Gisle? Hey! Det er ham her, ja. Ham her, ned med dig. Der er den der. 2 millioner der. Sparker til ham. Vi slår til ham. Ja. Hallo igen. Ja, sidste eine. Die Gisseltagen war nicht sehr gut. Aber wir hast ein Special Force out zu gesehen auf it. Okay. Ja, es war die Wehr. Und es ist ein kleines Mule Shiny. Und es ist gonna be sehr cold. Sehr cold. It's gonna be like dust cold. And das ist a lot. Okay? 200 minusgrader. Anyway, we have to shoot over to some lastbil truck chauffør. Ja, Hans Jørgen. Ja, det er mig. Ja, fortæl os så helt, hvad der skete med din lastbil. Ja, derhenne. Men, da jeg kom kørende dernede, med bilen dernede ved broen dernede, ja, hvis du kan se den, så ja. Kom jeg kørende der, og så kom der en forbandet personbil. Og så lige pludselig så sagde det, ja, nu kom, og personbilen kom så lige ned fra rundkørselen af, hvor den der ting står der. Og den kørte mere end 60 km i timen. Ja, den kørte mindst 100. Mindst 100. Mindst 100. Ja. Mindst 100. Det er for galt. Og jeg kommer kørende med lastvognen der omkring 95 km i timen. Og så i svinget dernede, hvor man lige dernede ved, før broen. Bang, så kommer bilen der. Kører ind under kofangeren på bilen. Altså, bang, siger det så. Så kører han ind under, så er det her felt og med lastbilen og alle de roer, jeg har med. Så er simpelthen, siger det så. Og så vælter den. Og så bilen der, den bliver trykket totalt flad, og personen han dør, og det hele. Og jeg når lige med noget næppe at komme ud. Med dine arbejdshandsker, må lige se med den. Mine arbejdshandsker. Det er flot. Simpelthen. Jeg er nået simpelthen at komme ud med en nød og næppe. Der var jeg godt nok heldig, for ellers så sagde de også, at jeg kunne have været død og begravet der. Nå, men du har ikke mere at fortælle? Nej, det regner jeg da ikke med. Og så er på vejen med dig, mand. Kan du gå på vejen? Gå på vejen. 2 millioner! Vi vander her. Giv os kameraet, det er også okay. Giv os kameraet, nej. Det må... Und hallo igen. Ja, es war was wir hast zu sagen. So, so auf Wiedersehen. Happy Christmas, or whatever.